Der er så stille i den lille stationsby Hjortshøj nord for Aarhus. Snart kan der blive endnu mere stille. Den varslede lockout af landets folkeskolelærer vil nemlig også ramme Virupskolen. Og tomme klasselokaler kan være en realitet fra 1. april. Det påvirker især 9. klasseseleverne, hvis afgangsprøve kan blive ramt i tilfælde af konflikt. Det er noget, jeg begynder at tænke mere over det, men jo, jeg er ret bekymret i et vis omfang. Jeg vil nok læse stadigvæk de tekster, vi skal igennem, og forberede mig så godt, som jeg har lært, kan man sige. Og så tror jeg faktisk også, at vi har så gode lærere, at vi faktisk godt kan spørge dem til råd sådan uden for skoletid. Men eleverne skal ikke bekymre sig, hvis man spørger rektor. Det er jo kun varslet, og der er en god tid nu. Okay. Man skal også passe på, at ikke piske en stemning op på tid. Jeg tror, at vi unge er bekymrede, men selvfølgelig tager vi hånd om dem. Vi skal nok sørge for, at de får de prøver, de skal have, og det undervisning, de skal have. Men der kan selvfølgelig blive en periode, hvor det går lidt stå det hele. Mille Sørensen er der også fortrøstningsfuld. Jeg tror ikke selv særlig meget på, at den kommer. Nu er det blot at vente og se udfaldet af forhandlingerne.